Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kære brødre og søster i islam. Den dyrebareste gave, Allah har givet mig som et menneske, det er tid. Hvordan bruger jeg min tid? Er den struktureret? Er den planlagt? Som studerende på gymnasier og universiteter, der har man travlt, og der er mange bolde op i luften. Du er stresset, der er lektier, der er store afleveringer, der er eksamener. Du skal også til studiejob, og du arbejder ved siden af, der er træning. Der er så mange ting, du skal nå i løbet af dagen. Hvordan navigerer du i en hverdag? Har du tid til at memorere Koranen? Har du tid til islamiske viden? Har du overskud til at være med i et frivillig organisation og arbejde for fisabilitet der? Alle disse spørgsmål tager vi fat i. Der er nogle få dage tilbage fra 2018. Har jeg opnået nogle resultater i løbet af det her år? Hvad er mine planer for det kommende år? Alle disse ting tager vi fat i oplægget den 7. december i Vejle. Vi håber på, at du vil deltage i det her arrangement, som vores brødre fra Vejles Muslimers Sammenslutning har arrangeret for os. Salam, salam, salam.